Okay. Steffen. Ja. Nu skal I høre her. Årsagen til, at vi er her, er også, at vi skal være noget bløde. Og klokken 23:26 for lige knap 24 timer siden forlod The King of Poppers. Så jeg vil godt bede jer for det første om at skrive 1 meter til 2 meter baglæns. Alle sammen! Stille og roligt. Så vil jeg godt bede jer om at kigge ned på jeres fødder og se, om der ligger nogle flasker. Så skub lidt til side og pas forsigtigt, fordi nu vil jeg godt bede jer om at sætte jer ned. Og step ned bagved på de billige rækker. Stille og roligt. Ja, det er dig. Kraft hinanden. Hold godt fast om hinanden. Hjælp hinanden ned. Det skulle gerne være hele rådspladsen. Det er aldrig set før, at man har siddet på rådspladsen så mange mennesker. Og til jer, som ikke er så høje, kan jeg sige, at vi er mellem 50 og 60.000. Jeg kan kun sige, godt gået København! Og så skal I have en lille historie. Den lille unge mand, der står her ved siden af mig, han fik ideen for 22 timer siden om, at vi skulle lave den her fest. Så nu vil jeg godt bede om at være stille i 2 minutter. Vi starter nu. 3, 2, 1. Damer og herrer, hjertelig tak. Storslået, at så mange mennesker kan dele kærlighed og fred og hyldest til The King of Pop, Michael Jackson!